Det her er min fremlæggelse af arbejdsmarkedet med fokus på efterlønsreformen. Den vil omhandle efterlønsreformen i Danmark og hvilken effekt reformen vil have på arbejdsmarkedet. Jeg vil redegøre for efterløn og efterlønsreformen. Derudover vil jeg analysere udbud og efterspørgsel af arbejdsmarkedet gennem 2 tabeller, og til sidst så vil jeg diskutere argumenterne for og imod reformen og drage en afsluttende konklusion. Og min problemformulering er, hvor sandsynligt er det, at efterlønsreformen vil virke efter hensigten, og mine problemstillinger er, hvad er efterløn, hvad går efterlønsreformen ud på, hvordan vil efterlønsreformen påvirke udbud og efterspørgsel af arbejdsmarkedet, og diskutere argumenterne for og imod efterlønsreformen. Hvad er efterløn? Efterløn er en ordning, hvor man kan trække sig gradvist ud af arbejdsmarkedet, inden man bliver folkepensionist. Den er fleksibel, det man selv vælger, om man vil trække sig gradvist eller helt ud af arbejdsmarkedet og stadig få udbetalt penge. Og man betaler ind til den via sin A-kasse eller fagforening. Og bidraget for efterløn er i dag på 467 kroner per måned og skal indbetales i op til 30 år. Kort og godt så er efterløn altså en tilbagetrækningsydelse, som gør, at man kan få udbetalt penge, hvis man er medlem af en A-kasse og betaler efterlønsbidrag. Og alderen for efterløn starter normalt ved 60 år og varer op til 3-5 år, indtil man når den normale pensionsalder. Og det er helt frivilligt, om man vil betale til efterlønsordningen, og man har også mulighed for at melde sig ud af ordningen på hvilket som helst tidspunkt, man ønsker det. Forslaget til indførelsen af efterløn skete i 1975 og blev vedtaget i 1979 af SV-regeringen under den daværende statsminister Anker Jørgensen. Og på det tidspunkt der var ordningen tænkt til de mennesker, som var nedslidt af et hårdt fysisk eller psykisk arbejde, som for eksempel håndværkere og fabriksarbejdere. De havde nu via efterlønsreformen mulighed for at trække sig tilbage og få en god pensionstilværelse. Hvad går efterlønsordningen ud på? Den 21. december 2011 der vedtog regeringen med Lars Løkke Rasmussen som statsminister en efterlønsreform, der gjorde efterlønnen mindre attraktiv. Kernen i reformen er, at efterlønsperioden forkortes og efterlønsalderen hæves. Det vil sige, at reglerne for efterlønnen bliver altså strammet. Og de 3 vigtigste punkter for reformen er: efterlønsperioden forkortes fra 5 til 3 år i perioden 2018 til 2023, og efterlønsalderen hæves med ½ år om året fra 2014 til 2017, og at efterlønsalderen vil være 63 år i 2020 og 64 år fra 2023. Det er altså en tilbagetrækningsreform, hvor der ændres i væsentlige områder i efterlønsordningen. Hvordan vil efterlønsreformen påvirke udbud og efterspørgsel af arbejdsmarkedet? Ved efterlønsreformens indførelse vil arbejdsmarkedet pludselig få en ekstra generation af mennesker til rådighed, nemlig de personer eller de ældre, som skulle have gået på efterløn, men ikke længere har mulighed for det på grund af de nye regler i ordningen. Det vil altså sige, at der vil komme et øget udbud af arbejdskraft, hvor arbejdstagerne er udbydere af arbejdskraft og arbejdsgiverne er efterspørgere af arbejdskraft. Og da mange fra de ældre generationer er ufaglærte folk med en kort uddannelse, så vil der ske et overskud af ufaglærte og gymnasiale. Imens vil efterspørgselen efter faglærte folk med en KVU, MVU og en LVU stige, da de vil mangle på arbejdsmarkedet i den periode, de er under uddannelse. For at uddybe det, så vil jeg vise 2 tabeller, som viser arbejdskraftmangel og overskud i perioden 2010 til 2020 inden for de forskellige delmarkeder, med og uden efterlønsreform. Og tabel 1, som er den I ser her, viser, at der vil være et overskud af ufaglærte og gymnasiale på 104 og 79 personer, og et underskud af faglærte KVU, MVU og LVU, som er dem her. Og tabel 3 viser, at antallet af ufaglærte og gymnasiale også er steget fra til 109 og 75. Så de ligger egentlig ikke specielt langt væk fra tallene på den første tabel, som var uden en tilbagetrækningsreform. Og ja, for at opsummere, så vil en tilbagetrækningsreform få udbuddet af arbejdskraft til at stige, og det vil efterspørgslen også, men ikke lige så meget som udbuddet. Og som sagt, så vil der ske et overskud af ufaglærte og gymnasiale, og et underskud af faglærte og folk med en længere uddannelse. Det vil altså sige, at hvis man skulle sætte den ind i efterspørgselskurven, så vil den rykke sig længere mod højre, da der vil komme en større mængde af efterspørgsel på arbejdskraft.
Diskuter og vurder argumenterne for og imod efterlønsreformen. Der er mange argumenter for og imod reformen fra henholdsvis regeringen og oppositionen, og regeringen ser reformen som en måde, hvorpå ubalance på arbejdsmarkedet kan løses, da de nemlig ser de ældre som en mulighed for at udfylde det kommende hul af manglende arbejdskraft på arbejdsmarkedet, og forventer, at tilbagetrækningsreformen vil øge beskæftigelsen med 65.000 personer frem til 2020 og forbedre de offentlige finanser med 1800 milliarder. De ser altså reformen som en måde at skabe flere penge i statskassen på. Men som sagt før, er størstedelen af den ældre generation ufaglærte, og som set på de to tabeller, er det ikke den form for arbejdskraft, der er brug for. Og hertil der vil jeg indføre et citat. Manglen på arbejdskraft inden for de kommende 10 år er nemlig koncentreret om manglen på uddannet arbejdskraft. Og det er selvfølgelig et citat fra oppositionen, og med det her citat, der mener oppositionen, at reformen er nyttesløs, da den ligesom ikke kan efterstræbe dets egentlige formål. Faktisk så kan efterlønsreformen måske skabe en større ulighed på arbejdsmarkedet, da der vil være for mange faglærte og for få ufaglærte. Kort betyder det, at reformen altså vil gøre noget godt, men tværtimod vil den øge arbejdsløsheden og efterlade et massivt hul i statskassen. Og det er derfor også åbenlyst, at oppositionen mener, at der skal flere uddannede på arbejdsmarkedet, fordi det vil være dem, der kommer til at mangle i fremtiden. Fra oppositionen mener Socialdemokraterne sågar også, at regeringens motiv for at fjerne efterløn er at skabe løntryk. De mener nemlig, at regeringen vil afskaffe efterlønnen for at presse lønnen ned, fordi der bliver mere arbejdskraft til rådighed. Oppositionen påstår altså her, at regeringen vil prøve på at spare flere penge gennem reformen. Og hertil så vil jeg gerne indføre udbudskurven. For når der er flere i arbejde, så skaber det også en større mængde at skulle betale til, og derfor så bliver lønnen også lavere. Det vil altså sige, at når der kommer den her ekstra generation af ældre, så skaber det en større mængde af arbejdskraft på arbejdsmarkedet. Det vil også sige, at der er flere, der skal betales, og derfor så bliver lønnen lavere. En anden bekymring er, at staten i dag ansætter meget få ældre, hvilket får mange ældre til at frygte tilbagetrækningsreformen, fordi de nu er tvunget til at blive på arbejdsmarkedet. Oppositionen mener, at det ikke er alle af de ældre, som har fysisk mulighed for at blive på arbejdsmarkedet. De er gået på efterløn, fordi de reelt ikke kan klare det længere. Og det er som regel de ufaglærte folk, som glæder sig til at gå på efterløn, og det er jo som nævnt tidligere også dem, som efterløn var påtænkt til. Men regeringen mener, at efterlønsordningen betaler sunde og raske mennesker for ikke at arbejde. Og derudover så påstår regeringen også, at de, som virkelig ikke kan arbejde, tager reformers hensyn til ved at indføre seniorførtidspension. Sådan der. Konklusion. Hensigten med efterlønsreformen var fra regeringens side tænkt til at øge beskæftigelsen og skabe landet større vækst og velstand i fremtiden ved at bringe flere penge i statskassen. Men problemet ligger i, at størstedelen af efterlønsmodtagerne, som var planlagt skulle inddrive den her større beskæftigelse, er ufaglærte, uuddannede folk med kun en gymnasial uddannelse. Og ud fra de to allerede gennemgående tabeller vises det, at det er de faglærte og folk med en længere uddannelse, som der er efterspørgsel og behov for i fremtiden. Efterspørgselen af arbejdskraft på arbejdsmarkedet vil stige, og det vil udbydes også. Men det er ikke sikkert, at der er plads til, at alle kan komme i arbejdet. Hvis ikke, vil reformen ikke skabe nogen vækst på arbejdsmarkedet, men i stedet skabe arbejdsløshed. Det kan derfor konkluderes, at det er uklart, hvad det egentlig er hensigten med efterlønsreformen. Dog er der stor sandsynlighed for, at efterlønsreformen ikke vil virke efter hensigten.